Hej allesammen, griser, og velkommen tilbage til en World Machine Tutorial. Og den her video vil jeg vise jer, hvordan I kan lave et meget simpelt terræn. Og øh, jeg laver World Painter til øh, Minecraft. Jeg laver allerførst øh, World Painter terrænet, så putter det ind i et program, der hedder World Painter, og derefter putter det ind i Minecraft. Øh, det er det, jeg bruger World Painter til. Men er du en, der måske ikke bruger World Machine til Minecraft, eller måske til noget andet, men så tror jeg måske stadigvæk, at øh, hvis du godt kunne tænke dig at kunne det her program og lære det lidt at kende, så tror jeg at det her, den her tutorial den vil være fin nok til dig også Så Jeg tænker bare at vi går i gang Så øh, jeg vil gerne vise jer sådan lidt basic Men øh, det er ikke sådan helt vildt basic Så øh, vi kan da allerførst lige starte med at, med at uh, se Det her det er en, en world machine det her Det er world machine når man åbner det op ja, Der kommer sådan nogle bar hernede i bunden her Den skal du bare slet, så du får sådan et helt tomt rum her Og du skal bare markere det og så trykke delete Simpelthen Så har du den her, det her stykke her Og så øh, ja, altså nu vil jeg så lave det her map, et lille map. Jeg lavede en lille ø med nogle bjerge på og sådan noget. Og jeg vil lave det her, des, jeg vil designe det her map til Minecraft. Okay. Det vi så allerførst gør, når vi, skal, når vi gerne vil have vores, vores regning, så går vi her i Generator, og vi klikker på Layer Generator. Det er den her allerførste bar her, på den her, på den her, det her, der, det, er man kan godt kalde det. Det er den her, der gør, når man, at man kan tegne sit eget øh, noget map. Så her har du Vores, her har vi vores øh, lille firkant, og det er herinde, hvor vores øh, map kommer til at være. Hvis du godt tænker at gøre det større, som jeg tænker mig at gøre, fordi der er meget lille som standard, så skal du op her, der hedder Project Settings. Og så kan du så se, hvor, hvor stor hvor dit map kommer til at være. En ting, øh, jeg altid gør, når jeg prøver Minecraft, det er, at jeg fordobler det med 20. Så hvis jeg laver et, et 1.000 et 1.000 map, så laver jeg det her øh, 20 gange 20 km og hvis jeg laver et 2000x2000 blocks map, så laver jeg et 40x40 40 km. Jeg tror, at jeg vil lave et 30x30, 30, så det kommer til at blive 1500 blocks. Ja. Og så går vi her i General Settings. Så det vi skal gøre, det er, at vi tager allerførst og trykker Quick Adjust Vertical Scale. Og det betyder, hvor højt dit map kommer til at være. Og jeg kan godt tænke mig, at scale er sådan 1-10. Nej, det skal, det skal også 1-20, mener you know. Du kan godt skille 1 10, men jeg kan bedst lide også skille 1 til 20, fordi det giver sådan et godt billede over, hvordan din bjergkommunikation ser at være, fordi så bliver det ikke sådan helt for skalet forkert. Så normalt så er high øh, height limit i Minecraft, det er 255 blocks. Så ganger vi så det med 10, og så ganger det med 2 igen, for ganger det med 20. Så det bliver 5.100. Og så kan vi så se, at vores firkant er blevet meget større. Så det vi så skal sikre nu, det er så altså det jeg starter med at gøre, det er at tage den her polygon, og så holder jeg musen nede, når jeg kører, og så kan jeg så begynde at lave den her form, den jeg vil gerne have vores y til at være her, og så giver jeg bare slip igen. Så jeg kan højklikke her for at afslægge den her ting, og så kan jeg så derefter rykke rundt på den, som jeg vil. Og jeg kan også ændre, hvis nu jeg har fået det til at stikke, ud over den her firkant her, så jeg kan også trække det sådan lidt ind. Der er også en ting, du, måske også skal være opmærksom på, det er heroppe, der hedder water level, altså vandlevel. Så vi har jo vandlevelet i Minecraft, det er 62, og så i gang med 20, det kommer til at være 200 og 1000, altså 1250, så det er det her. Og så kan du trykke show, og så trykke show igen for at uh, fjerne det igen, så du sådan kan se, hvor vandet går hen til. Så jeg vil gerne have det her vand til at gå lidt længere, herhen, der vil jeg gerne trække den her længere ind, sådan her, hvis det er jeg har lyst til. Sådan her, og så placerer den sådan lige her i midten her, og så gør jeg godt fjerne den igen, fordi det er bøst, vi her. Så, det vi så skal tjekke nu, det er dobbeltklikker på den her, og det er sådan, hvor den begynder sådan at, at, lyse grøn og sådan noget. Så kommer den her op, det hedder Save Common Properties. Du kan også bare markere den en gang, og så trykke på den her pensel her. Så kommer det samme op, den her blyant. Og her kan vi så øh, justere vores højde, vores strength, og det her det er nok, det altså strength og højde, det, det, er faktisk det samme. Så der er distance, det kan jeg lige vise jer, det, det er. Det er sådan, hvor stærk og høj bakken er det er bare at vise det her. Det skulle nok give gode, en god idé. Det vi godt kan lide at gøre, det vi gerne vil gøre, det er, at vi vil gerne have det til at gå rimelig langt ned til, hvad det hedder, øh, til, til vandlevel. Så vi ved at vandlevel det kommer til 1250, så det jeg altid plejer at gøre, det er altid sætter den ned, så der er sådan cirka til 2000, lidt under 2000. Det her det er fint nok. Det kan godt være, at vi kommer til at ændre det lige om lidt, men øh, indtil videre, så beholder vi bare på lidt under 2000. Og mere behøver vi egentlig ikke. Så trykker vi ud af den. Sådan her. Så det vi så gør nu, det er at vi går og trykker Use Breakup. Og det er der kommer til at få det til at se meget realistisk ud. Øhm, det er, dog er det ikke nok realistisk. Så vi går ind og trykker Edit. Og vi trykker Roughness på 6. Og så trykker vi kryds. Og så kan vi så se, at vi har fået vores, øh, vores, øh, vores træning til at være lidt mere, lidt mere groft. I hvert fald hernede. Men, vi gerne, men det er ikke helt nok endnu. Så det vi også gøre, det er at trykke break up scale. Og det skal ikke være, alt for, det skal ikke være helt til 0. Det skal være sådan, jeg tror det er jeg tror 3. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Hmm, ja, det ser, det ser fint ud. Det, vi, skal, vi skal selvfølgelig ikke have det til at blive alt for alt for roft, fordi det kommer nemlig til det her sted, det kommer til at være sådan nogle meget, meget med bakker og sådan noget, og det vil vi gerne have, at det kommer til at være alt for øh, groft og sådan noget. Det kommer heller ikke til at se lidt pænt ud. Så, men så er vi ellers færdige med det. Og øh, vi kan da også lige rykke den lidt længere ind. Så øh, der ikke kommer til at være sådan en kant her. Eller øh, vi kan lige tage vand på. Ja, jeg tror, det her det er fint nok. Sådan her. Vi fandt det igen. Så du kan du gå så herop og Så du går device view. Du kan så trykke F5. Og så kommer vi så herud igen. Hvor vi var før. Så det vi så gør nu, det er at gå ind til trin 2. Og det er, at den her, det her, den her selve form af vores, øh, vores map. Det vil gøre, at vi går op i Generator igen. Og øh, det vi gør, at, at vi, at ja, vi tager Veroni. Vi tager Veroni og klikker herud. Sådan her. Og Veroni, er, øh, ja, er sådan en... ja, det, er lidt meget svært at forklare. Det er mere sådan en, der bare øh, gør det hele meget mere random. Og mere realistisk at se på. Oops. Sådan her. Så lad os lige tage den Veroni på. Så kan vi så klikke på den. Klik på den. Bare en, bare en gang, pludselig dobbeltklik på den. Og så kommer det her op. Bare klik på den en gang. Og så kan du gå op på her i. Det hedder 3D View. Du går stykke F8. Og så kommer det her op. Og det er selvfølgelig meget vigtigt, at vi har vand på nu. Så kan vi så derefter blive rundt på piltasterne. Sådan her. Og så skal vi så derefter klikke herover. Så har vi sådan en kontrolpanel herovre, Hvor vi så derefter kan vælge, hvorhen, altså, hvad for en slags settings vi gerne vil have. Så det, den settings jeg altid bruger, det er F4. Og så den her distance function, den prøver jeg altid på alternate 2. For det er den, der sådan får det til at, øh, det er nok den højeste, jeg, jeg kan finde. Og herovre har jeg skalen, der kan vi så bestemme, hvor, kraftig kraftigt det skal være. Og vi vil helst ikke have det til at blive alt for kraftigt, for ikke, så kan det se at det er grimt ud. Men vi vil helst ikke have det til at blive alt for lille, for ikke, så bliver det sådan lidt plant. Så jeg tror, at vi gerne vil have det til at blive cirka omkring 7. Lad os sige 7. Sådan der. Det er 7. Og hernede så har vi så shape, det er sådan lidt blandet, det er sådan lidt, hvor man kan randomise det hele. Jeg tror, at vi siger, ja, her, det er sådan lidt mere blandet. Ellers så trykker vi på OK, og så kan vi gå her og trykke på den her grønne knap, der hedder Build. Og så kan vi så bygge den og se, hvordan den kommer til at se ud. Selvfølgelig, det kommer ikke til at se særlig pænt ud, men øh, det er selvfølgelig, fordi vi ikke er i kun to, vi er kun i stap 2. Og så kommer vi så til, nu skal jeg lige se, hvor den er henne. Vi kommer ind til... Og vi tager også LED, eller den der generator, og så tager vi den, der hedder Advanced Perlin. Og klikker den ind. Den her. Den får at det til at se lidt mere realistisk ud. Så vi tager den her ved og vi klikker på den her Primary Output, og putter den ind her den her lille boks, der hedder Mask Input. Og derefter klikker vi så på vores Advanced Perlin, og klikker her ind på vores 3D View. Simpelthen. Klikker vi så på vores, Advanced Perlin, der stopper klik, Og så kan vi så derefter sige, at okay, nu er det selvfølgelig kommet under Det vil jeg ikke have. Så det vi gør, det er at trykke Elevation Center, og rykker den lidt op, så det kommer op igen. Sådan her. Det er sikkert sådan her, vi gerne vil have det. Vi kan vi kan have vi det til at blive helt højt op. Vi vil gerne have det til at blive lidt ned, for så kan vi nemlig øh, modificere det bedre. Så kan vi trykke Steepness. Det er sådan bare, så altså bakkerne kan blive mere stejle og sådan noget. Um, jeg tænker, at vi gør det lidt stejle sådan her. Så kan vi nemlig have nogle bjerge her. Lad os lige sige, for vi, vi, vi vil nemlig ikke have, der kommer til at være sådan nogle søer her. Så vi kan have en syge her og her, men så kan vi have nogle bjerge her i stedet for. Det tror jeg, det gør. Det er det, vi gør. Så jeg kan vi så derefter vælge nogle forskellige slags styles. Vi kan trykke Basic, Riches, Der er Brony. Men hvis jeg skal være helt ærlig, så bruger jeg altid den her Basic til, når jeg laver selve terrænet. Til selve formen af øen, der bruger jeg altid Basic. Det er den, jeg synes, der er bedst at bruge. Så lad os bare trykke OK. Og så trykke Build på den grønne knap. Og så kan vi så se her at det er blevet lidt mere realistisk at se på. Dog er det ikke særlig pænt i forvejen, men øh, det, kommer sig ud, det kommer til at se rigtig pænt ud, når jeg kommer til at putte bjerge på. Så, men øh, vi er ikke helt færdige med det her endnu, så lad os gå ind tilbage til vores device view. Så det vi så skal til at gøre nu, det er at gå her på den her tab, der hedder Filter, og tage den, der hedder Terrace, og klikke den ind. Og vi tager den her, der hedder Primary Output, og putter ind den, der hedder Primary Input. Så her. Ja. Og klikker på vores Terrace, og gå ind i vores 3 d Og det kommer selvfølgelig til at se meget mærkeligt nu. Det vi gør, er at vi går her og klikker på Terrace. Og det, den måde jeg altid gør det på, det er at trykke Numbers of Shards. Øh, nu skal jeg se. Det tager vi på Smooth. Og så uh, Number of Terrace, det tager jeg altid sådan godt op, fordi det kommer nemlig til at se ikke særlig pænt ud, hvis du har Jeg tager altid sådan lidt under 40, lad os sige sådan 38 stykker. Det, det er fint nok. Så er der så Terrace Shape. Det, kan så, det kommer sådan på, hvor stærkt du gerne vil have dine, dine de her former. Jeg sætter den altid sådan, sådan halv, sådan, halv, sådan midt i, det ser godt ud. så, så Terris Laring, det gør ikke så meget, så det er bare bredt. Ellers så trykker jeg bare på OK, og trykker på Build. Så ja, så har vi så gjort det, og så går vi tilbage til vores Device View. Og det vi så skal til gøre nu, som er for det til at se meget mere pænt ud, det er, at vi skal have vi skal have det på Natural. Den er tabt Natural. Og så er den her, der hedder Erosion. Og det er det, der kommer for det til at se rigtig realistisk ud. Så tager den her Primary Output. Put ind i Primary Input. Og så går vi herind igen. Og det er det, der uh, Erosion gør. Det er mest sådan, det vasker det hele sådan rent. Du ved, når der kommer regn ned fra et bjerg. Eller bare ned fra en bakke. Så vasker det sådan lidt. Øh, så vasker der jo vand ned af bjerget. Og, det, og, så får den sådan til at blive meget mere smooth ud. Så det er sådan det, det gør øh, rigtig realistisk måde. Så det er alt det er noget, jeg altid plejer at gøre. Det er næsten på uanset hvad jeg eroder. Er så jeg klikker herop og så siger jeg så Classic WM øh, plus Power. Næste øverste. Og så gør jeg det her på Sharp. Det er det eneste, jeg gør. Og så siger OK, og så gør Build. Sådan her. Så kan I selvfølgelig se, hvordan det så kommer til at se ud nu. Og hvis I nu, hvis I nu tror, jeg lægger mærke til, så kan I nok se, at øh, det, gør, det er, nu er det selvfølgelig ikke særlig højt. Men I kan nok se, at de får de her realistiske bakker, eller de her bjerge. Så bare forestiller at det er nogle rigtig høje bjerge, så der ligner det faktisk bjerge lidt. Og når vi så kommer til at lave nogle, nogle, hvad det hedder, nogle rigtig bjerge, så kommer de til se rigtig fedt ud. Jeg tror, vi vi kommer til at lave nogle her og her. Og så kan og der kan være sådan nogle små sådan nogle bakker. Det vi skal til at gøre nu, det er, at vi går herop i den samme tab igen, der hedder Neutral. Og så tager vi så op den, der hedder Coast Erosion, og klikker ind her. Og så her på erosion det tager vi så primary output og putter ind i primary input. Sådan. Jeg, jeg vil, dog sige, at det skulle du kun gøre, når du skal forme din ø. Ikke? Det skulle du skal ikke gøre på bjerge, eller, eller, floder, eller bakker, eller sådan noget. Det er kun, når du laver selve øen her. Så, men når, når, du så går herind igen på de tredje view, så det jeg altid plejer at gøre, det er, at jeg tager altid water level, use global ocean water. Det tager vi lige af, og så, eller på, og så af igen. Beach size, det sætter jeg sådan, det er for meget, det sætter vi helt ned, og så vil vi gerne have, lad os lige se, det vil være smooth, transition power, det er, det er sådan hvad, hvad du selv kan lide, nu skal jeg lige se, jeg tror det sætter den helt ned, underwater features, det betyder bare at det kommer til at smooth vandet lidt under neden, og det gør ikke noget, så det kan vi også sætte op på den 6, vi gerne vil have til at være smooth under vandet. Og så tryk OK, og lad os så se hvordan det ser ud. Hvis vi nok kan se, så bliver det lidt mere realistisk hernede i stranden her. Dog er der en proble et problem, og det er, at der kommer sådan nogle mærkelige sådan kendt her. Men ja, når, når, når vi kommer til at få bjerge på og sådan noget, så kommer det ikke til at, til at være et på stort problem, så det, det, det skal du bare øh, gå med, det her. Så ja, det er stort set det. Vi mangler lige en lille ting mere, og det er fordi vi, nu har vi så øh, lavet det meget smooth, men vi vil ikke have det til at vi alt for, for, smooth. Så det vi gør, det vi tager her op og vi trykker på filter, og vi trykker på trykker på den her add noise her, den her, den her, og trykker vi den her ind. Så trykker vi her på primary input og putter den ind i primary input. Nej, primary output ind i primary input. Sådan her. Og klikker på den, går på 3D vid. Og det, nu kommer jeg selvfølgelig til at sige meget mere øh, ja, ud. Og det er alt for meget. En ting, vi altid gør, det er vandet her. Vi skal ikke have vand her, når vi tager den her del. Ja, det kan vi godt, men det behøves vi ikke. For det kommer ind til at være nemt at arbejde med. Så vi klikker på det her noise at. Eller at noise. Og det er altid har, jeg har sådan en lille uh, princip med, at jeg går ned. indtil til, at jeg kan, lige kan ane lidt, lidt uh, noise hernede ved det her orange. Hernede ved, uh, han er der her. Og jeg kan lige ane noget her. Og det lige render mig også lidt. Sådan her. Og der os trykke build. Og lad os så se om det ser godt ud. Okay det er lidt for meget. Så lad os gå lidt ned igen. Sådan der. Lad os gå ned til 0,22. Ja det her det er bedre. Ja, jeg, kan, stadig godt ane noget. Hernede i bunden her. Og jeg kan stadig også ane en lille smule her ved toppen. Så det er helt fint. Så jeg kan vi put putte vand på igen. Sådan her. Så når det så er gjort, så øh, altså nu når vi har fået lavet den her, den her, den her ø her, så skal vi så til at lave vores øh, bjerg. Så det vi egentlig gør her, og det er, at vi går, klikker en gang på Add Noise, og trykker vi F. Og det betyder Preview Log. Så det betyder, uanset hvor du går hen, hvad en boks du klikker på, så viser den altid øh, alt dataen fra det her, den her boks her. Så det vi gør nu, det er at vi går op her til Generator igen, og vi tager endnu en Layer Generator. Og så klikker vi på den. En gang og går op af i. Ja, bare dobbeltklikker på at Generator, så den kommer herud. Så det vi så gør, det er, at vi øh, går hernede, her hvor vi har masser af vand. Her vil vi helst ikke have sådan en stor, stor, øh, stor sø. Så det vi gør, det er, at vi laver en lille cirkel. Så vi kan lave en cirkel lige her. Okay, og, vi, og så her, for den her stiplede det betyder, hvor meget fallout distance der kommer til at være. Og øh, vi vil gerne have den til at blive cirka sådan her, og vi vil gerne have ringen til at være cirka sådan her. ringen skal ikke være så vildt stor, men det skal Fallout desværre selv ikke være. Øh, ikke, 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 til det her. Jeg så tror sådan her, det er fint. Og så kan vi lige lave en ekstra en herover, der måske ikke er så stor igen. Vi kan lave en der her, og så kan vi lave en der måske går herud til. Lad os se om det er. Ja, jeg kan godt lade den her lidt større. Sådan her. Vi kan selvfølgelig ikke se bjergene endnu, fordi vi, vi kan kun se preview på det der at noise. Så det vi så skal til at gøre nu, det er, at vi så er nødt til at gå herud på vores device view. Så på den her, og så F igen, så vi fjerner vores preview, og så går vi hen til vores layer generator. Og her har vi så vores bjerge, og de, de ser selvfølgelig ikke særlig realistisk ud. Så vi går op her og trykker Use Breakup, og vi trykker på Scale på 6, og så Breakup Scale så sætter vi helt ned på 0. Og sådan der. Så får vi så nogle meget mere realistiske bjerge, meget mere, ja, Ja, meget mere realistiske bjerge. Så går vi op tilbage til vores device view igen, og det vil så gøre, at vi tager hele den her proces igen. Og jeg kan lige hurtigt gå igennem den igen, så vi tager en Reroni, eller en Voroni, hvad den nu kaldes, og går op her, trykker på den her, og så siger vi så F4, og så siger vi så Alternate 2. Sådan her. Og det er hvis det oh, oh, så skal vi lige have vores scale på. Og vi vil gerne have det til at blive uh, sådan rimelig... Lad os sige sådan her. Sådan lidt, lige lidt over to. Jeg tror, det er fint nok. Tryk build. Ja, yeah. okay. uh, der er dog en ting, som jeg har fundet ud af i Minecraft, og det er, at uh, en ting, jeg lavede en meget en stor fejl med i Minecraft, det var, at når jeg lavede nogle bjerge, der ser måske meget godt ud i World Machine, som ikke kommer til at se særlig godt ud i Minecraft. Det er fordi, du skal faktisk lave det sådan lidt ekstra skarpt. sådan nogle meget spiky mountains. Det kommer faktisk til at se ekstra flottet i Minecraft. Og ja, yeah, det, er, det er en god ting. Så bare lav det sådan ekstra spiky. Når du, når, når du sådan tror, at du har nok, at det er nok, og det ser rigtig fint ud i World Painter, så giv den bare lige en anelse mere, og så kommer det til at se godt ud. Men ja, så tager, tager vi så en, en Advanced Perlin, og vi putter den også ind i her den her Mask Input igen, ligesom vi gjorde her og vi går herhen og trykker op på 3 d Så kan vi så derefter vælge den her Venus Pøllen her. Og vi sætter den på Rigid den her gang, så det kommer til at være bakker. Og vi sætter Elevation Center næsten helt op. Simpelthen. Ej, ikke helt op. Undskyld, ikke helt op. Vi vil nemlig også gerne have noget steepness. Så vi laver lige noget steepness her. Så skal I se. Steepness her. Og så øh, den her, øh, mountain her, det sætter vi næsten op på hills sætter den her på 1 km. Så siger vi bare ok, og så kan build. Sådan her. Så kan vi så se vores bjerg her. Og selvfølgelig de kommer det til at se meget, meget skarp ud, og ligner jo ikke noget, der kommer til at se særlig godt ud i Minecraft, men tro mig, det kommer til at se godt ud i Minecraft. Så især fordi den her erosion. Den, når, vi først, når, vi først kommer frem med den, den her erosion her, så kommer det til at se rigtig fedt ud. Så ja, så tager vi area, den her terrace igen, og putter ind her. Voilà og vi klikker på vores bjerg, vores 3 Og her er det så, at vi begynder at gå meget op i vores terracing. Så vi går op sådan til 40 stykker. Lidt lidt under 40. Og vi siger terrace shape. Så tager vi sådan ned på halvdelen. Vi kan da jo lige se. Ja, vi kan faktisk tage den også helt ned, for det kommer også til at se meget mere interessant ud. Og så lad os sige, vi for at se, hvordan det kommer til at se ud. Kan vi have nogle terrace? Det kan vi godt. Men jeg tror, at at øh, vi gerne vil have den sådan stadigvæk, måske på kvart, en fjerdedel, lad os så se. Ja, vi kan lige, jeg kan ane en lille smule, det kan godt være, at I ikke kan se det, men jeg kan lige ane en lille smule terracing, så det her, det er helt fint. Så vi tager den her terrace og, og, og går ind i vores erosion. Sådan her. Og vi klikker på erosion her, klikker på den her. Og igen, ligesom vi gjorde hernede ved, øh, da vi lavede vores, vores, øh, Øh, så ser vi så Classic, WM, altså World Machine, plus Power. Og så her der ser vi så Sharp. Men her ved bjergene kan vi godt, godt lige at putte lidt ekstra erosion på. Vi kan lige hurtigt tage, tage et kig på, hvordan det kommer til at se ud. Ja, jeg, jeg, jeg kan godt lide at putte lidt ekstra erosion på. Så det jeg gør, i stedet for at sige Erosion Based Erosion på 100, så siger jeg det på 150. Og lad os så prøve at se, hvordan det så ser ud. Ja. Jeg går lige lidt mere. Lille smule mere. Så lad os lige sætte. Øh... Lad os sætte en anelse mere op på. Sediment carry amount. En anelse mere. Det føles ikke at jeg meget. Og så lad os se. Jeg tror det er fint nok. Så det her det er vores bjerg. Så det vi gør nu. Det vi går op her i vores device view. Og vi skipper den her coast erosion. Det bliver vi ikke. Og vi springer direkte til vores add noise. Så vi tager filter. Add noise. Gå ind her i primary output og putter ind i primary input. Og vi fylder simpelthen bare den samme formel igen. Så vi fjerner vandet. Og vi kigger, og vi kigger herude på det her, det her orange vand. Så siger vi så noget som Næsten helt ned. OK. Og build. Ja, det er bedre. Godt så. Så nu har vi så forladt vores vi kan nok siger ud det her preview her. Vi har lavet vores, vores, form af vores ø, og vi har lavet vores bjerg. Så det vi så skal til at gøre nu, er at putte dem sammen. Så det vi gør, det er vi tager op her og putter en combiner. Og vi tager den her, hvad hedder combiner, ind til højre. Og putter vi den her, ind i den her, og putter den her, ind i den her. Og lad os så se. Se, nu kommer det selvfølgelig til at se lidt mærkeligt ud. Men det er fordi, der er mange forskellige øh, funktioner, det her combiner har. Det vi gør, det er, at vi tager på at. Og så går vi sådan helt op her. du, kan nok se, at uh, på det her top med det her bjerg her, når jeg kører den helt op, så kommer den op til height limit. Og det vil vi helst ikke have. Vi vil ikke gerne have den til at gå røre height limit. Den skal helst ikke uh, blive helt flad. Så det er sådan det, vi gerne vil have. Og vi kan lige putte vand på her. Og så kan vi så build. Okay, og så kan vi så se vores ø. Og øh, vi har selvfølgelig fået to bjerge på, og vi har selvfølgelig fået selve ø-formen. Og jeg kan virkelig lide den her ø her, den ser rigtig fed ud. Jeg kunne da godt tænke dig et mere bjerg, bare lige et mere. Og jeg tror, jeg vil lave et herover. Så hvis jeg nu godt kunne tænke dig at lave et mere bjerg, så går jeg bare tilbage her til igen. Nej, vi, vi skal forresten lige huske at have den her 18 her, den aller sidste funktion. Og så laver vi lige et bjerg herover. Og en ting, der er smart, det er, at hvis du godt tænker at lave bjerg mere, så behøver du ikke at gå tilbage og lave det her bjerg med alle de her forskellige funktioner. Hvis du har lavet det i, det samme, i den samme layer generator, som du lavede den her, den her så kommer det til at se ens ud. Så lad os prøve at gå op her i vores combiner preview, så har vi så fået et bjerg mere. Og lad os prøve at trykke build. Og lad os se, hvordan det så kommer til at se ud. Ja. Yeah. Der er dog en ting, jeg kunne tænke mig, og det er måske at få det her bjerg til at gå lidt længere ned. Vi kan ikke have det til at blive sådan en rigtig høj bjerg. Så hvis vi godt kunne tænke at gøre det, så går vi tilbage til vores layer generator her igen. Vi tager den her, og så kører vi den lidt ned igen. Kører vi den ned sådan her. Lad os køre den lidt ned til 3000. Så vil det miste sådan en lille bakke. Nej, det, er ikke en lille bakke, det er en stor bakke. Men så kommer man til ved sådan en halvbjerg. Sådan her. Og det kommer også til at se rigtig fedt. Så, når vi endelig så nu vil vi gerne eksportere vores map. Så lad os klikke her på output og klik på height output. Det er den, vi gerne vil have. Så putter vi den her her ind. Og så klikker, vi så bare på den her, og så klikker vi på MPG file, det er den vi gerne vil bruge. Det er også en meget god ind til Worldpainter. Så lad os kalde den her for test 7. Jeg tror jeg har 7, eller 6, 6 eller kaldt test. Og så kalder du bare til write output to disk. Og så vil den lige bygge det for dig først, og så er den, Så vil jeg gerne vise jer, hvordan du kan putte det ind i, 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 i uh, Nej, ja, Så vi, uh, en ting, du også lige skal huske, det er, hvor du gemmer den. Du gemmer den i den her, der hedder World Machine Documents. Jeg har sådan en genvej på skrivebordet, hvor jeg har alle mine filer her. Så lad os se. Test 7, det er den her. Så kan du se, at her har vi sådan et, hvidt billede. Og det er det, vi kommer til at bruge, når vi skal til at importere det. Så en ting, du også lige skal huske, eller skal have husket på, det er, at uh, hvad for en størrelse, du nu lavede dit map. Og det var 1500 gange 1500. Så jeg går op her i Files, Import, Heightmap, Og så det kan jeg så her på for Browse for at finde det. Og så skal du så finde det sted, hvor du har dine din, uh, World Machine filer. Og så klikker du så på Test 7. Og så open. Altså, så kan du så se her, her har vi Scale her. Øjeblik. Dit uh, Scale Size. Det står default til 513 gange 513. Vi du nu tænker 200% scale op så bliver det 1026. Og så sætter det så 300, så bliver det 1539. Det er sådan det, vi gerne vil have. Og det er også det, der er tættest på. Så ja, yeah. en ting, du også gerne lige, en ting, også kan lige vil sige til dig, det er, at du skal ikke gå op med mere end 25, altså 25 tabellen. Du skal kun gå op med scale i 25 tabellen, fordi 25% det er en tile, og det kommer til at spille en stor rolle senere. Så ja, yeah. Men ellers, nu har du så fundet den her størrelse, du gerne vil have, så kan du bare trykke OK. Du skal dog huske lige, at hvis du laver den lidt for stor, så kommer alle de tallerne på dit map -tick ikke, til at, ikke til at være så klare, og det måske kommer til at blive lidt for stort, og det kommer til at se lidt pænt ud. Så husk altid at have den her scale, du gerne vil have, og så trykker du bare OK. Og så importerer du så dem op med mappet. Så nu vil jeg gerne vise dig det der med, hvorfor at du skulle gå op med 25 tabellen i det der procentskale det er, hvis du går op her i den her, der hedder Add Remove Tiles, eller, eller, eller først. du kan også se her, at herover der er sådan en border her, og det er noget, der bare kommer mere automatisk, og jeg ved ikke, hvorfor det gør, men det gør det bare. Så du kan op her i den her pus puslebrik, der hedder Add Remove Tiles, og så kan du lige skrive det her af. Bare lige til det her af. Og så bare trykke Remove Tiles. Sådan her. Det er en ting, jeg godt kan lide at gøre. Og så kan vi lige tage et 3D-kig på vores på vores, hvad det hedder, vores, map. Som nok kan se her, så her bjerg, de her bjerge, det kommer til at se vildt fede ud. Og øh, også hernede, det kommer også til at se meget fede ud. Så en ting vi godt gør, det er at lige op her i Global Operation, så jeg kan fill terrain type with grass. Og gå op igen, og så jeg remove frost. Og derefter, så kan vi bare gå i gang med at putte ting på vores map. Så vi kan lige hurtigt tage et kig ind i Minecraft, og lad os så se, hvordan vores map ser ud. Okay, så er vi så kommet ind på Minecraft, og vi kan selvfølgelig se vores bjerge her. Og det er så de to bjerge på vores map, som vi er sat lige ved siden af hinanden. Jeg er faktisk på default texture pack lige her, lige for tiden her. Og det er fordi, at for, for en eller anden mærkelig årsag, så lækker øh, Conquest helt vildt, når jeg åbner sådan nogle maps her. Men, men, ellers, så kan I selvfølgelig se, de her bjerge her, de ser lækre ud. Oh yeah. Prøv lige at se en gang. Og det hele, det er lavet på, hvad, en halv time? Lad, har jeg har lavet det her map. Uh, jeg har selvfølgelig ikke puttet nogen træer ind, eller nogen andre ting, så det, uh, det, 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 kunne jeg så måske godt have givet mig lidt tid til, ind i, uh, ind i World Men uh, nu vil jeg bare gerne lige vise jer, selvfølgelig bjergene og sådan noget. Og så er så det her, som jeg kan se her. Det er det her sted med, med det her strand her, som jeg viste her. Se, jeg viste jer jo, at inde i World Painter, der kommer det måske ikke til at se særlig pænt ud med den der mærkelige kant. Men inde i Minecraft, der kommer det faktisk ikke se så meget pænt ud. Men øh, jeg var også gerne lige hurtigt de vise det der, det der sted, hvor vi kunne måske kunne lave en lille by. Eller i hvert fald kunne være plads til en lille by. Jeg siger ikke, jeg vil lave en lille by. Men det er herovre et eller andet sted. Jeg tror, det var her. Nej, det var det ikke. Men I kan, I kan da bare se på selve terrænet her, at uh, de det har de her, bar, her, bare her, bar her, hvor det er plan, der har det stadigvæk masser af rigtig fede at, uh, realistiske bakker og sådan noget. Så det er en virkelig, virkelig fed ting. Men uh, jeg tror ikke, at uh, jeg ved ikke lige, hvor de var hen. nu er det også en rigtig stort map, jeg har lavet. Men uh, her for eksempel, der kan vi have plads til en by. Og måske i World Pain, der kunne man måske lige uh, smufte det her lidt ud, og så måske lave et lille hul i jorden. Og så kunne man måske putte, uh, putte noget vand på som jeg så kunne have en lille by her, Det ved vandet. Det kunne være rigtig fedt. Også når man laver Erosions, så kommer der også de her naturlige stier her, som man kan faktisk gå op her. Og op ad bakken her, så det kan jeg rigtig godt lide. Og her har vi selvfølgelig vores bjerg igen. Yeah. Really cool. ja, virkelig cool. Det var en anden ting, som jeg, jeg altid har fejlet i WorldPainter, og en ting jeg aldrig sådan... Hvorfor jeg allerede er blevet så tilfreds med mine maps, det er fordi... At øh, bjergene her, de er aldrig sådan rigtig spidse nok. Jeg lider sådan helt øh, bulet og sådan noget. Og øh, jeg har ald aldrig rigtig. Jeg har ald aldrig rigtig. syntes, øh, synes, det så særlig godt ud. Men øh, det, du, det du bare skal gøre, det er, at du skal. Du skal bare øh, lave lidt ekstra spist. Du ved, der, hvor man tager break up scale, eller bare scale generelt, fra øh, mountain to, øh, til. Øh, hvad det hedder, øh, continents. Der skal du bare gøre lidt ekstra øh, mere mountain. Jeg håber du forstår, hvis du altså øh, ved hvad, ved, ved, hvad, jeg taler om. Og så kan du ellers ende op med nogle virkelig, virkelig fede bjerge. Prøv at se ja. her. Så ja. Men, øh, og, så, og så prøv at forestille dig bare det med, med måske et medieval landskab og sådan noget med, med træer og alt det der. Ja, yeah. det kunne se rigtig fedt ud. Men det var ikke bare den her lille tutorial. Meget, med, meget simple, simple tutorial. Meget beginner tutorial. Så, men øh, jeg håber ellers, at jeg kunne hjælpe på vej. Og håber, at jeg kunne lave, øh, vise jer, hvordan man kunne lave en rigtig fed bjerg i World Painter. Ej, World machine, Men ja, det var jo det lidt for den her tutorial. Så jeg håber, at I kunne øh, bruge det her til noget. Og jeg håber, at I er ned og, og håber, at I ned og se med. Så tak for, I så med. Jeg kan tusen. Hvis I skulle video, så bare like, subscribe og kommentere. Det vil mig rigtig meget, og jeg har også rigtig stor pris på det. Så ja, vi ses bare i næste video. Kan I det godt? Hej, hej.